Taste test. Taste test. Lækker dragefrugt. Købt på markedet i Alanya. Lækkerier. Det er sådan noget, der virker. Hvordan åbner man sådan her? Ja, det ved jeg da ikke. Det er da ikke mig, der har jongleret med sådan noget. Skal man ikke bare skære den lige over, eller hvad? Okay, google lige hurtigt. Jeg prøver lige. Det kan sikkert ikke holde op. Er det været hele vejen igennem, var det? Det er vent til stenen. Ej, far, vi sviner. Sådan er det med dragfrugter. Frugter, det sviner. Ja! Burde vi ikke have haft en tallerken i det? Jeg er lidt i de kopper, der er det. Jo, det gør jeg bare. Jeg vil gerne have et stykke. Så jeg siger på det. Prøv at se her. Du er dum, Signe. Er det ikke lækkerier, det her? Det ligner altså ikke en kiwi, bare sådan en... En tyrkisk kiwi. Tyrkisk kiwi. Det ser da lækkert ud. Ej, men jeg skulle da tage det her op, far. Jo, man kan. Åh, det var så godt. Ej, Så tager du den. Ja. jeg har den. Jeg vil faktisk have den her. Og Micha 3. Du vil ikke bare spise? Og så spiser jeg. Ej, hvor er den sød. Jeg kan ikke se Eller den mig dufter selv. sød. Hvorfor kan jeg ikke se mig? Så prøver vi. Jeg kan ikke se mig. 3, 2, 1. Nu. Den smager så lidt kiwi, synes jeg. Ja. Ja. Det er jo ikke sådan voldsomt meget smag, der er i den. Nå, Man bliver i hvert fald skuffet, hvis man tager ned bare for at få det med. ja. Vil du have et stykke mere af en smagsløs dragefrugt? Den ser flot ud, men ingen smag. Der kan kiwi og Danmark altså lidt. Vil jeg bare sige. Hallo mand, der var lige der kom ind for højre. En tyrkisk bananas. En bitte baby bananas. Prøv at se, prøv at se, prøv at se. Prøv at se. Hallo! Så tager vi lige, se den her lille banan. Den går lige pludselig hen og bliver stor, når den kommer helt op i skærmen. Prøv at se, prøv at se. En smål er kæmpe stor. Fuck, hvad specielt den er jo. Så laver vi lige en kombineret taste på en tyrkisk bananas. Oj. Ej. En tyrkisk bananas. Ja. Så tager vi lige et bananastykke her. Det Og er et bare bananastykke her. Og en lille bananastykke her. Og så siger vi 3, 2, 1 nu. Jeg synes, det smager bedre end derhjemme. Det smager også. Der er power i de tyrkiske bananer i modsætning til dragefrugterne. Jeg vil have den mere stykke, ja. Ved du? Det smager godt. Det er lige her et stykke mere af den her. Lækre bananas. Banana. Banani. Og prøv at se, nu er den jo en lille baby, og så kommer den hen over de store bælter, og så er det kæmpe. Lækker. Taste test. Super. Banan 10. Dragefrugt Okay, bananen giver jeg 7. 9. Bananen smager virkelig godt. Banan giver jeg 8. Og dragfrugten giver jeg... Dragfrugten giver jeg 10. Dragfrugten giver jeg 7. Den har en god konsistens. Den har bare ingen smag. Ja. Så jeg siger banan 8. Den har en Banan fin 8 konsistens. og dragfrugten 10. Det er super. Kan du bedst lide den der? Ja. En bananen. Fair nok. Yes. Men Yes. flot ser den ud. Tak for nu.